Hej alle sammen. I dag vil jeg vise jer, hvordan I kan jailbreak jeres iPod Touch, iPhone 4, iPad 1 og ja. Det her det er en jailbreak, der dur for 5.0.1, og det er altså det nyeste firmware for Apple. Først det vi gør, det er at opdatere jeres iPod, opdatere den fuldstændig, sådan så den er helt opdateret. Og så det gør vi bare ved at trykke på opdatere hende, og så kommer alt det her frem, så trykker vi bare enig, og så begynder den så at opdatere. Det kommer til at tage lidt sin tid, så vi vender tilbage, når vi er færdige. Hej. Ja, og så når I har downloadet eller opdateret den fuldstændig til 5.0.1, så er vi klar til at jailbreak. Først vi gør, det er at gå til Hub. Ja. Og så vil linket så til den her side være i beskrivelsen. Og så trykker vi bare klik her for at downloade. Og så når den er færdig med at tænke, så kommer den frem her. Stoppeklikker vi. Og så skal vi have musen på. Og så kommer den her i en billede. Ja, den her. Og det er altså i WinRAR. Vi har åbnet den, fordi det har den. Og så trykker vi så her på Rational. Og så er det nederste her. Så. Og så kommer den her frem. Og så er vi bare tillade den. Og så skal vi trykke op igen. Og så er vi her. Så har vi iPod'en her, som I kan se. Og så er vi inde på siden her, hvor der står jailbreak og ekstra. Så slukker den. Godt. Så gør det, at vi trykker next, og der står også, at vi skal holde powerbutton inde for 3 sekunder. Og så uden at slippe powerbutton, så skal vi holde homebutton, og det er den her i midten, for de sekunder, der står der. 3. Ja. Og så skal vi slippe herop, den her herop. Ja. Og så siger noget. Og så exploring with limeware, uploading first stage, og så nu kan vi godt slippe den. Og nu skal den i reboot. Og så kommer det her frem. Og så kommer vi så ind til det her. Vi kan bare lægge iPod'en ned. Men det skal hele tiden være i computeren. Og så siger vi bare install Cydia. Og så next. Og så waiting for rebooting. Og så kommer der sådan en lille RAM-disk frem. Det skal I ikke tage af. Så bare download jailbreak data. Og så kommer der alt muligt frem. Der er det ikke fordi der er nogen der prøver at hacke sin telefon. Men det er bare sådan det ser ud. Nu begynder det så at gå hurtigt. Og så er rebooting. Whee! Nu er det nok ikke lige at se. Og så kommer der Apple logo. Apple logo. Vi venter lige. Så har den bootet op, og den er helt klar. Så kan vi trykke på lås op. Vi kan se. Tada, så har vi Cydia. Og det her det er det, man kalder for en untethered jailbreak. Så det betyder, at du godt kan slukke din iPod eller iPhone, uden at du skal slutte den til din computer igen. Det var alt. Hej hej.